Hvor fanden er det, du skal op? Martin, hold op! Ret dig op, Martin. Yeah, man.
Så. Svømmer vi, Martin? Skal med? Ja. Hvor er du henne, Martin? Der var du. Og mor. Det er video. Wow, det er klassen. Ja, klassen og vipsen. Kom. Ja. Hvordan? Jeg holder på med dig. En gang til. Hej. En lille hilsen hernede fra i varmen. Klokken er 11:30. Solen skinner. Igen. Hvad er der? Jeg stak det chili. Det kan godt være, at det ikke er den højeste. Men det er i hvert fald den længste. Det er lavet, det er også sammen. Og hvem er kunstneren? Hej, Martin. Tito!
Godmorgen, Kurt. Så sætter vi lige et morgenbillede hernede fra det sydlige Thailand. Какая волосы? А зачем?